Hvis PC1 har brug for at sende noget til alle sine naboer på netværket, vil den indfylde MAC-adressen med all F's. All F's er den såkaldte broadcast-adresse. PC1 udsender framen på sit interface ETH0 ud i sit broadcast area. Et Ethernet broadcast område er de MAC-adresser, en netværksenhed kan sende Ethernet frames til på deres MAC-adresser. I dette meget lille netværkseksempel kan PC1 sende til router 1's MAC-adresse og til PC2's MAC-adresse. Broadcast-området er altså PC1 selv, router 1 og PC2. Når en router som router 1 modtager en broadcast-meddelelse, vil den standard ikke sende denne broadcast videre til andre netværk. Og som et konkret eksempel udsender PC1 her en ARP request med en broadcast modtageradresse, så både router 1 og PC2 vil modtage denne broadcast meddelelse. Modtagerne af broadcasten kigger på destinations-IP-adressen og ser, om den aktuelle enhed skal foretage sig yderligere med denne IP-pakke.